I denne video vil jeg vise, hvordan du kan lave et nyt indlæg på din hjemmeside, som er lavet i WordPress. Efter du er logget ind i kontrolpanelet, skal du venstreklikke på menupunktet Indlæg over til venstre på skærmen. Når du har venstreklikket, kommer der en række undermenuer frem. Venstreklik på Tilføj nyt. Og du vil blive ført til en side, hvor du kan tilføje et nyt indlæg. Start med at skrive titlen. Og skriv så dit indhold. Husk en gang imellem at trykke på Gem blade. Hvis du får lyst til at se, hvordan din side ser ud, så kan du trykke på Preview. Og du kan se, hvordan siden vil se ud, hvis du udgav den nu til at være offentlig. Når du skriver indlæg, så er der noget, der hedder kategorier, som WordPress bruger til at arkivere dine indlæg med. Som udgangspunkt er der noget, der hedder uncategorized, som indlæg altid vil starte med at være i. Jeg har i forvejen oprettet en, der hedder ugens tanker. Du kan altid tilføje nye kategorier, hvis du skriver et indlæg, som du synes passer til noget andet. Det prøver vi at gøre nu. Lyse tanker har jeg skrevet. Jeg venstreklikker på knappen Tilføj ny kategori, og den er blevet oprettet, og indlægget er automatisk afkrydset i lyse tanker. Det er muligt at lade ens indlæg være i flere kategorier på samme tid. Når du har skrevet din titel og dit indhold og har valgt kategori, så kan du udgive dit indlæg. Hvis du vil have et billede på, så gør du det via Tilføje medier, hvor du venstreklikker. Du kan vælge et billede, som ligger i dit mediebibliotek i forvejen, og du kan også vælge at uploade et billede fra din computer. Det prøver jeg at gøre. Når man har uploadet et billede, så er det automatisk markeret. Det eneste du skal gøre, det er at vælge, om det skal være justeret til venstre, i midten, til højre eller ikke have nogen justering. Så skal du vælge størrelsen på dit billede. Fuld størrelse, stor, mellem eller thumbnail. Jeg vælger en mellemstørrelse og indsætter i mit indlæg. Se hvordan det ser ud. Og hvis jeg er tilfreds, trykker jeg på udgive. Og så er min side offentlig.